børn. I dag skal vi snakke om hjertets opbygning og puls. Ikke? Jo, puls og slagvolumen. Puls og slagvolumen. Først vil vi forklare noget om hjertets opbygning, hvis du holder den her. Selvfølgelig gør jeg det, ikke? Okay, I kan se her, at hjertet er delt op i 4. Og vi skal afsted og starte, fordi det er en... hvad er det hedder? Det er et kredsløb. Så vi starter herovre fra venstre forkammer. Det der sker, det er, at blodet her... Altså, højre forkammer trækker sig sammen. Og så ryger blodet ud til højre hjertekammer. Når det er løbet herud, så lukker en klap her, så at blodet ikke løber tilbage. Herfra går det så videre til... bliver det så pumpet videre ud til lungerne, så vi kan få noget ilt, så vi kan få noget ilt til blodet, så det kan komme ud i kroppen. Så løber det ned til fra lungerne herop, løber det ned til venstre forkammer, og her sker det så der samme, at der kommer et pres, så blodet løber ned til venstre hjertekammer. Herfra lukker klappen igen, så blodet ikke løber op. Så hernede fra kommer der et pres igen, og den her gang kommer det ud til aorta, som også kaldes hovedpulsåren. Og herudfra bliver det pumpet ud til hele kroppen. Og så kommer blodet selvfølgelig tilbage herfra, og her fra den her vene, og ned til højre forkammer. Det her stykke kaldes det lille kredsløb, da det kun skal ud til lungerne, mens det her venstre bliver kaldt det store kredsløb, der skal ud til hele kroppen. Hvis du kigger på et hjerte, kan du også se, at væggene her, musklerne her, er meget, meget større end på den her side, det her. End på højre side, fordi venstre side skal presse ud til hele kroppen. Og højre kun til lungerne. Ja. Så vil jeg gerne fortælle jer lidt om, hvordan man måler ens puls eller ens slagvolumen. Pulsen, det er den, man kan mærke, når du mærker det heroppe ved koronararterien, eller ved hvilke som helst andre blodårer. Her for eksempel også ved håndledet. Og pulsen, den fortæller så noget om, hvor mange gange hjertet slår i minuttet. Eller sekunder, eller hvordan man nu har lyst til at tælle den. Slagvolumen, den fortæller noget om, hvor meget blod der pumpes ud per slag. Så man kunne for eksempel sige 60 sekunder gange med 75 ml blod. Det vil så svare til, at der kommer 5 liter blod, der bliver pumpet 5 liter blod ud i kroppen i minuttet. Og det svarer så til, at du har en hvilepuls. Hvis du så for eksempel tager 208 sekunder og ganger det med 135 ml blod, jamen så har vi 30 liter blod, der bliver pumpet ud i kroppen. Og det vil så svare til, hvis du arbejder, du for eksempel løber eller dyrker anden form for sport. Hvor du får og det vil faktisk sige, at alt det blod bliver pumpet rundt 6 gange i minuttet. 6 gange i minuttet. Ja. Det er meget, ja. Ja. Det var alt for nu. Ja, det var alt for nu. Vi ses. Hej hej.